Jeg vil gerne sige, at ja, vi er vildt presset af det her, så hvis jeg får angstanfald lige om lidt, det her med, at jeg skal nå noget, så ved I hvorfor. Men sådan er det jo. Egentlig har jeg været her før og tale om passion og motivation, og hvordan fungerer en hjerne. Jeg arbejder med erhvervsrelateret hjerneforskning på Københavns Universitet. Men jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi alle sammen bliver opmærksom på, at der er en anden side af motivation og depression og passion, som er meget, meget negativ og som faktisk fylder utrolig meget i Danmark. Kører vi, eller? Ej, jeg tager, jo, kom så. Giv mig, kom her. Og hvad hedder det? Og det er så blandt andet noget, det vi har fundet ud af. Vi bliver nødt til at forstå de negative sider også, hvis vi skal forstå motivation og passion og det at være glade, bidragende mennesker i et samfund. Angst og depression, det er noget af det værste, der kan overgå en. Jeg har selv haft 2 fødselsdepressioner, og jeg kender rigtig, rigtig mange mennesker, der har været ude i det her snavs. Det er helvedes forgård. Det er, som der står her, at drukne, mens man kan se alle de andre omkring en trække vejret. Det, der er uhyggeligt, og som I skal vide, det er, at angst og depression nu er Danmarks dyreste sygdom. Det overgår både hjertekar og sukkersyge. Samtidig så er det den største årsag til tabt indtjening på det danske arbejdsmarked overhovedet. Der er til hver en tid 200.000 danskere, der ligger sådan der derhjemme og ikke kan noget. Jeg arbejder specielt med en gren af det, som hedder anhedoni, der betyder, at man har mistet evnen til at føle glæde eller lyst ved noget som helst. Det her med at kunne glæde sig til at komme på arbejde, glæde sig til at se sin familie, glæde sig til noget som helst, er faktisk en meget vigtig del af det at være menneske. Den hidrører vores dopaminsystem i hjernen, som er det system, der giver os belønning for alt det gode, der foregår i vores liv. I kan se noget af det her. Det her er på receptorniveau, og nogle af de her neurotransmittere, som blandt andet er dopamin, og I kender sikkert også serotonin, men det er specielt dopamin, der har noget at gøre med belønning. Det sidder inde i de meget centrale dele af hjernen, og påvirker den del af vores hjerne, som vi tager beslutninger i. Heroppe noget empati og vores sociale kompetencer sammen med andre mennesker. Det er meget invaliderende, når det går i stykker. For ikke så lang tid siden, der var jeg dommer på noget, der hedder Danmarks Mester Entreprenørskab. Vi havde en fejring af de her unge mennesker, som havde en masse idéer og meget passioneret omkring deres ting. Og dagen efter, så kørte jeg en marketingchef med alt på papiret, alt i orden, ud på den psykiatriske skadestue ude i Flostrup. Fordi der er et eller andet i vores samfund, der ser ud til at knække os, på trods af, at vi er Danmarks lykkeligste folk, eller verdens lykkeligste folk igen. Der er nogle parametre, som vi glemmer at måle på. Man kan have alt. Han havde alt, men vi elskede ham, og alligevel så hang han sig selv på grund af depression. Det rammer både folk, der er arbejdsløse, men også folk, som er cheferne. Lige nu ved vi altså ikke, hvorfor det rammer i flæk. Det rammer de unge mennesker, der er på vej til alting. Det er tisse farligt for os alle sammen, farligere end overvægt, farligere end dårligt kredsløb. Der er mange, mange, mange mennesker, der dør af det her. Hvis det er ubehandlet, så fører det formodentlig, ved vi nu, til demens. Vi ved, at de dele af hjernen, der står for indlæring, skrumper 8-10%, og vi ved, hvis det har været ubehandlet længe nok, kan man ikke regenerere den del af hjernen igen. Så når I jeres hverdag går rundt, så skal I holde øje med hinanden, fordi det er et tabu, og vi tør ikke tale om det. Det er så dyrt for samfundet, at vi ikke holder øje med det. Det viser, det er, der er selvfølgelig forskel på os. Nogle er så mere disponeret for, at det går galt. Men den her epigenetik, som det hedder, det er vores DNA, der kan ændre sig, det gør, at vi faktisk alle sammen kan komme ud i nogle situationer, som bare er det, der trækker hos os. Så når I går der og tænker, at det sker ikke for naboen, så vil jeg bare lige sige, det sker både for naboen og for jer. Derude, hvor jeg bor, hvor vi har en kæmpe, vi har en meget høj gennemsnitsindkomst og sådan noget, der falder folk som fluer, fordi de er presset.
de har alt for højt. Der er et eller andet med forventningerne og belønningerne og så videre, der går galt ind i deres hoveder. Der er selvfølgelig noget, man kan gøre. Den ene af dem, det er, lad være at lande i den øverste. Og det er der en masse tale om på de her møder om passion. Hold fast i det. Og noget af det, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er det sociale, som der også bliver sagt. Det er, vi er faktisk super sociale væsener. Og det er, at vi holder øje med hinanden, både på arbejde og i private, og vi sørger for at være sammen. Det er noget af det, der sikrer, at vi ikke ryger derud, faktisk. Og det var egentlig, jeg var næsten færdig før tid. Jeg synes bare, at det er vigtigt, at vi husker, at selvfølgelig skal vi være positiv psykologi og sådan noget, men der er to sider af alle medaljer, og den her, den gør stinke ondt på os alle sammen og på samfundet, uden at vi så taler om den.